Hej klasse. I dag skal vi lege MMA. Efter du har varmet op, så skal du også lave nogle tricks. Og det her det er MMA-sparket. Kom her. Og så... Og så er der også MMA-takling. Så du står bare stille. Og så... hvis man nu ikke kommer op igen og ligger, så kan man sætte sig på og så slå og sådan noget. Okay, så nu er det tid til kampen. Så er du klar? 3, 2, 1, i gang! Det er også bare snyd, når jeg får mit hår i mit hoved. Hvor fanden blev det af? Jeg er under omkamp! Okay. I gang!